Hvor går grænsen i vores flygtningepolitik? Hvor går grænsen? Hvis der ikke er en grænse, risikerer vi at miste os selv. Når vi siger nej til 500 kvoteflygtninge, som I til en vis grad selv kan udvælge, så er grænsen overskredet. I år er der kommet 9 kvoteflygtninge til Danmark. 9. Vi vil ikke have flere end 9. Udfordringen her er lederskab i svære emner. Det kræver ikke lederskab at give efter, men det kræver lederskab at sætte grænser og argumentere i nuancer og med værdier. Og ja, det kræver lederskab at fortælle andre, at vi er uenige. Vores grænse i flygtningepolitikken og specielt i forhold til FN bekymrer mig, og det bekymrer mig også angående vores værdier. Tak skal I have.